Mit navn er Frans Jacobi. Jeg jobber her i Bergen som professor ved det, der hedder Fakultet for Kunst, Musik og Design ved Universitetet i Bergen. Det hed før Kunsthøjskolen, og jeg jobber som professor i performancekunst. Mit navn er Gitte Sætre. Jeg jobber på Kunsthall 314 som debattredaktør, og vi har valgt at gå ind i et samarbejdsprojekt med fem aktører, som jobber sammen om at sætte fokus på stortingsvalget, som er et vigtigt valg nu i Norge og Europa generelt. Og da retter vi os mod klimadebatten. I det her projekt, vi er i gang med nu, forsøger vi at diskutere det grønne skifte, altså omstillingen fra et samfund, hvor forurening er meget stærk, til et samfund, der har en eller anden form for balance med naturen, et grønt samfund. Så dette opprop for omstilling består af en underskriftskampagne, hvor vi har inviteret med kunst- og kulturinstitutioner på Vestlandet og kunstnere og andre til at give sin signatur. Og vi roper op for langsigtig klimapolitik. Som kunstner kan man jo ikke nødvendigvis komme med løsninger, men man kan komme med kritiske spørgsmål, man kan skabe billeder, en slags poetiske spørgsmål, som stiller spørgsmål til tingene på en anden måde, end politikere eller journalister kan gøre. Så har vi en udstilling i Kunsthall 314, som vi har bak os, og så en parade, som har blivet afholdt i dag, en plastikparade, som hvor 106 studenter fra Høgskolen på Vestlandet og Institut for Kunst har deltaget. Og hvis man arbejder med politisk kunst, så kan man sige, at klimaproblemet er et nærværende problem, som alle på et eller andet sæt må forholde sig til. Det er partiuafhængigt, og for at skabe blast om dette, så har vi inviteret 7 kunstnere til at lage en video, som vi lanserer hver torsdag. Og så har vi laget 7 fremtidsvisioner, som vi lanserer hver mandag. Så kampagnen er 7 uger. Som kunstner kan man måske komme med en slags en poetisk forståelse af tingene og åbne op for, at folk kan se tingene på et lidt andet sæt, end de normalt vil kunne gøre ved at se nyheder eller høre radio. Om vi gør en stor impact, det ved jeg ikke, men vi viser i hvert fald, at vi bryr os om noget mere end hvor mange penge vi får i statsbudgettet. Så vi har lavet et projekt, der hedder Opråb for Omstilling, og inde i det her projekt, der er forskellige delprojekter. Og det, vi har arbejdet med i dag, er det, vi kalder Plastikparaden, som er et samarbejde mellem vores studerende på Fakultetet for Kunst, Musik og Design, vores kunststuderende, og så studerende fra pædagoguddannelsen på Højskolen på Vestlandet. Og sammen har vi skabt sådan et optog, en parade gennem byen med ca. 110 deltagere, som har gjort forskellige simple, enkle øvelser forskellige steder i byrummet i løbet af de sidste 2 timer. Et hovedelement i den her parade har været, at hver eneste deltager har haft en plastikpose med. Så med plastikposerne vil gerne få folk til at associere til forbruget, vores daglige shopping, vores måde ligesom at købe mad, vores måde at skabe affald og producere affald på, og vores måde ligesom at forurene. Via vores livsstil forurener vi også naturen omkring os. Og så landede vi her på Vågsalmenningen, hvor de gav fra sig sine plastposer. De har vi så sydt sammen her på pladsen og har akkurat hejst flagget, som dere ser bak os. Så vi håber i stedet for at kommunikere med ord, men med de her billeder, så får vi folk til at tænke bare en lille smule anderledes på tingene.